It's hey, me, and my family, my sister and my mother. It's not funny at all. Dem her også. Come on, say hello. Hello. Say hello in a friendly manner. No way. Den blå, der er lidt træ. My sister Cecilia, would you like to say hello? Hej. And we are gonna do the... Når vi har snart spist dem alle sammen, det går altså ikke. I'm not really sure what it's called, that disgusting jelly bean challenge of kind. I know my Og hand man ved ikke, hvad der er i hvad. and my face look horrible. I'm really sorry. Det står her. But yeah, I have been quite sick lately. But we're gonna do the... Så man skal smage dem alle sammen, og der kan være lort i en af dem. Det er jo ikke lort som sådan. Men det smager bare ulækkert. I know to speak Enten weird. smager det godt, eller så smager det ulækkert. Nogle af dem smager sådan... Weird line right now. Hvor mange af dem er ulækre? Det ved jeg ikke. Står der ikke det på dem? This is gonna be Hvad so står fun. der der? That weird bean challenge. Så er der baby wipes. Det er chokoladebud. Can you see this? Bean boostlet. Something in Hvor er de that blå? direction. So Der kan være 2 forskellige ting i de blå, så man kan være heldig at få nogle gode hele vejen igennem. Ja, altså når du tager en blå, så er det enten den ene eller den anden. Okay, og så skal I sige, hvad det kan være i. Skal ikke lige finde et andet spyt ud i, hvis det er sådan en kaffekop. I skal ikke spille ud i min kaffekop. and what they're talking vi tager about min is kaffekop. what they taste Thank like you, and how many starter. taste Men there is, Den mindste. and Nå. then we're also gonna vi tager en herfra. have Hvad kan a det være? pretty mug to spit it out. And can I get that on my? No, I can't. There we got. And this is the first one we're gonna. And I'm losing mine. Sorry. Og hvad kan det være? Det her, det kan være bussemand eller saftig pære. So this is either a booger or a juicy pear. I kind of hope for the booger. I hate pears. So Skål. my mom doesn't even like it yet. At det er vigtigt, at det bliver rigtige mængder, er fuldstændig meget, men bare gør lige meget hvad. Jamen altså, du kan jo Der er ikke meget pære i det her. meget mere flydende, ikke? Fordi de har Jeg ved ikke, hvad min er. It tastes okay. like not particularly good. I at least ate it. Ja, du er vild med det der snotværk. Men det skal godt gøre en klam snot. Hvad er den lysrøde så? It has a really bad aftertaste. Ja. It sucks. Den lyserøde, det er enten stinkende sokker eller tutti frutti. Ej, nej. Please be referred right now. I don't want stinky socks. Skal vi sige skål? Ej, og man kan ikke lugte det. I got tutti frutti. I'm so happy. På tutti frutti. It tastes like chewing gum. Oh, Tutti frutti, det smager awful. Oh, It tastes like chewing gum. I put it in the wash machine soon. Oh, fuck. Mine tastes like chewing gum. Du skulle have taget min, fordi det minder lidt om det der ost, som du godt kan lide. Føj! What? Ja, der er sådan noget, et eller andet ost, når det er sådan lige... Nå, vi tager den godt. Jeg vil godt snart have noget ordentligt. Okay. Loring chip. Hvad i alverden det? Wait. Jeg kan ikke læse, hvad han drikker. Lawn clippings. Græs, der er blevet klippet. Ja. Lawn clippings over lime. Great. Ej, jeg kan altså lugte de der sure sokker i fingrene. Græs. I'm not really sure. It's quite sour. Ja. But it kind of tastes like the first one, just a bit more sour. Hvad kunne den anden være? Lawn clippings. Græslå. Ja, eller den anden. Eller Lime. Jeg har fået græs. I think I got lime. She doesn't look so happy. Ja, så kan jeg godt lide græs.
I think my mother enjoys the long clippings. Jeg skal lige have vasket fingrene, jeg kan lukke de der sure snokke. Og så snakker du egentlig engelsk på det der. Så folk kan forstå den. Det er irriterende bare at have en dansk kanal. Ja, okay. Og så foretrækker jeg også altid at tale engelsk. Hvis jeg kunne tale engelsk, så gjorde jeg det hele tiden. Hvad er der? Jeg har prøvet at få Emma til at prøve det, men hun nægter. Jeg har prøvet bare at tale med australske sang. Ja, nu kommer det yndlings. Baby wipes. Baby wipes eller kokosnød. Nej, next one Baby is wipes, hvad er det? så- Lorteblære. Nej, baby wipes, det er det, man bruger til at tage sådan nogle spritservietter. Til min ansigt. Alright, we're just explaining my mother what baby wipes are. She's Danish. We probably speak a lot of Danish right now. Det lugter syrligt. Hvad var det? Kokosnød eller baby wipes? Det er baby wipes, det her. Altså, hvis vi lige skal opsummere, så er det jo lidt bizarre situation her, fordi at Det lugter sådan noget sæbværk, ikke også? Det smager ligesom dine Kokosnød. Nej, for fint, det er kokosnød ud. I got coconut. I hate coconut. Seriøst, det smager ligesom Really? dine smøger. It tastes Det er awful. fuld af suger. It's horrible. No. Please tell me this is chocolate pudding. I don't want canned dog food. Ja. Det her, det er et hundemad eller chokoladepudding. Det her, det er hundemad. That's dog food. I can smell it. Poha. Chokoladepudding. Du skulle skamme dig, skulle du. Du er godt. Nej, det smager virkelig ulækkert, den her chokoladepudding. Det lugter virkelig som sådan noget, man kan smage, man kan lugte det der, når man både katten og hundemad. For søvn. Didn't really taste that bad, but it kind of had a weird feeling in my Hvad er den throat. range til så? Og det er enten bræk eller fersken. Det gør jeg simpelthen ikke. For så brækker jeg mig. Ja, hvad så prøver Maria, skal vi tage den? Jeg er allerede ved at brække mig. Den næste, den er okay. Den enten blåbær eller Ja, okay. tandpasta. Det er bræk, det her. Jeg behøver ikke engang over. Du kan brække den over, så kan du lugte det. Det er jo ikke sjovt. Nej, men den der med bræk, den vil jeg simpelthen ikke. Fersken. Jeg kan stadig lugte hundemad. Om hundemad og det er det samme, tror jeg. Hvor var fersken smag henne? Det var en blanding. Jeg synes simpelthen, jeg er god. Og man kan få sådan nogle blanding. Ej, jeg kan stadig smage det der hundemad. Og jeg kan godt lugte det. Hvad er det Okay, blå så? Det er enten tandpasta eller blåbær. Og hvad er det for Blueberry. en tandpasta? Toothpaste, så sort. Ja, det er det. Det lugter godt. Det lugter godt. Det lugter ligesom tyggegummi. Hvad har du fået? Tandpasta. Toothpaste. I hate toothpaste. Det I use det baby lugter godt. toothpaste because it's... Det lugter godt. Men ellers har de egentlig fine... Men jeg kan stadig lugte det der hundemad. Det kan jeg Hvorfor også. har I gjort det imod mig? Hvorfor skulle vi have Jeg den kan hundemad stadig nu? mærke det. Hvad er det her så? Det er Det... enten smørpopcorn eller rådne æg. Ej, for... Det gør jeg ikke. Rød ikke. Rød ikke. Rød. I can't eat that. Hvorfor har I gjort det imod mig? Nej, så ulækkert. I really want to wash my hands right now. Wash anything. Probably gonna brush my teeth. It's awful. Really, really awful. Jeg kunne ikke engang æde det. Meget. Nu skal jeg sige, det er den her, det er en tredje edition. Alright, it's the third edition of the weird, Bean Balls Challenge. and it looks, yeah, yep, probably. Kan du sige? Jo, men den er bare dejlig. You know what it is. Ja, Bean Bracelet Challenge thing. Let's compare third edition, which taste horrible. And those, some of them were good.
Yeah, some of them were good, but rotten eggs, they smell awful, and that dog food, I can still feel it. They are not my kids. They are small monsters. Ugh. I'm very sorry, my mother doesn't speak English very well, and she actually being confused with an Australian, an Aussie. It's incredible. My English is perfect, and my taste is horrible. She has been mixed up with an Aussie by a British person. You Brits are weird. No offense. Jeg har stadig det der bræk og fersken i mig. Yeah, she still is made in dog food. I Den can her still taste chokoladepudding, dog den var altså også klam. I would prefer that. Chokoladepudding? I can still feel that dog can food in my whole lungs, actually.